der i øvrigt ellers er nogle folk bor meget i mindre hytter, og det er lærkøkkener, og det er ude i gården, og der er ikke meget plads, så det føles overdådigt at komme til til Charmé som op. De laver rigtig, rigtig mange spændende ting. Det første, vi skal se, er en dans, som viser, hvordan man overkommer forhindringer og problemer. Danserne vil vise en yndefuld dans, der hedder Hey Ganayaka. Let's welcome Deep Dancing Divas to the stage with a round of applause. Hey Karnanayaka, Vigna Vinayaka. Hey Karnanayaka, Vigna Vinayaka. Hey Karnanayaka, Vigna Vinayaka. Sakala Vishwaka, Mangala Dayaka. Sakala Vishwaka, Mangala Dayaka. Tana tana din din tana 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 din grundlæggeren af Deep Dancing Divas, hende selv, den dygtigste og entusiastiske Dipsy Gadaga. Hun vil vise os dansen Kanhare. Kanhare, nande nandane. Kanhare, nande nandane. Paramaniranjane, he dukha bhanjane. Kanhare, aaj raha ho shaya. Mane bhulo badiwar.